Og her, ved den store Trine Walter, prøv at sætte nogle forskellige plader mellem vores magnet. Jeg har den her. Det kommer. Du får den. Ja. Nej, der skete ikke noget. Så har vi messing. Nothing. Så har vi den her. Med hvad? Ved jeg ikke. Aluminium? Ja, ja. Nothing. Og den her. Zink? Ja. Nothing. Så har vi nickel. Bang. Something. Så hænger de begge to fast i den. Ja! Hvorfor gør de det? Det er fordi, det er magnetisk. Det kører igennem. Ja, så hvad er nickelpladen faktisk blevet til selv nu? En magnet. Det er også blevet til en magnet. Nej. Yes. Swag. Fantastisk.